Velkommen til iSki. Jeg er din personlige skiinstruktør. Jeg vil nu guide dig igennem grundstillingen, som jeg har fundet er den hurtigste og nemmeste vej til at blive rigtig god på ski. Vi vil nu bruge et par kilometer på at få kørt det punkt ind som en god vane i dit skiløb. Inden du kører, så stil dig i din grundstilling. 2 knytnævers bredde mellem ski og knæ. Bøj i knæene, så du kan mærke støvlen foran på dit skinben. Skyd hoften ind under dig og læn overkroppen frem, så den har samme parallelle linje som dine underben. Grundstilling. Du finder punktet på den anden fod. Kigger op og tager turen igen til den anden side. Rigtig godt. Har du lagt mærke til, hvor fin en skarp kant du kører, når du kører efter punktet? Du kan garanteret se dit eget spor som en helt fin, skarp linje bag dig i sneen, når du nu vender dig om. Nu kender du din grundstilling, hvordan du står på dine ski, hvordan du bøjer i dine knæ, hvordan du drejer de vandrette akser for at holde balancen. Og du kender nu også din op- og nedadgående bevægelse, og hvor den bevægelse starter i foden, så det gør dit skiløb let, smidigt og dynamisk.